Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video og endnu en episode af Road to Glory. Og det her, det bliver en, nu har jeg lyst til at sige en fuldstændig vanvittig video, men pointen er, at jeg ved slet ikke, hvordan det kommer til at være. Lige nu, der har jeg 6 minutter og 20 sekunder, hvor jeg skal sidde og snakke ind over, hvor vi skal snakke om, ja, over en uge tilbage nærmest, hvad jeg har gang i lige nu på skærmen, og hvad det ender med, hvis det overhovedet giver nogen mening. Derefter, så skal vi gå live, og så skal vi åbne en hel masse pakker. Vi skal blandt andet åbne rewards og åbne de her swap-pakker. Og grunden til, at jeg vil gøre det nu, frem for senere hen, det er fordi, at hvis jeg får money freeze ind på mit hold, så har jeg lovet, at jeg får 30-0 den weekend der. Og ja, det er måske rimelig hæftigt at sådan decideret gå efter den, en af de dyreste spillere i spillet, det må man sige. Men ja, jeg tænker, at jeg har lovet, jeg får 30-0, hvis jeg får money, fordi han er lige the missing piece på holdet. Men ellers så skal vi bare sidde her og snakke lidt sådan de næste 5-6 minutter, og jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der vil lykønske os med hensyn til vores finals, vores e-subliga-præstation, og det vil jeg selvfølgelig gerne sige tusind tak for på forhånd, også til alle dem, der har skrevet Instagram, Twitter, hvor man nu ellers skriver, ikke om. I må rigtig gerne skrive tillykke ned i kommentarfeltet, hvis I har lyst, det gør mig rigtig glad. Jeg får nok ikke svaret på dem alle sammen, men ja, det var en fuldstændig vild og crazy og uforudsigelig sidste uge af e-subligaen, hvor vi altså endte med at slå Sønderjyske først dagen før, så vi kunne komme i playoff, og derefter i playoff i 3 kampe strafkonkurrence. Hvis I ikke har gentaget den, gå ind på e-subligaens YouTube og se highlightsene. Highlightsene viser faktisk ikke så meget om selve kampen, synes jeg, fordi selve næven i mig og HK's kampe fornemmer man slet ikke i højdepunkterne. Men det vi skulle, det var selvfølgelig, at vi skulle bruge 360k på at lave Alex Oxlade-Chamberlain, og ifølge mange var det en rigtig dum idé. Og ifølge mig er jeg måske lidt enig. Jeg vil ikke råde jer andre til at lave ham udelukkende på grund af hans pris, fordi som I kommer til at se, så er han altså en fuldstændig vanvittig spiller. Og vi fik også nogle pakker for at lave ham, men først og fremmest så skulle vi lige købe Mo Salah, fordi at han var altså den anden del af holdet, og det vil altså sige, alle de coins, jeg har i mit hold, jeg har ca. 850 coins, der er 650 af dem er altså brugt på Mo Salah. Og er det worth, det kan jeg jo fortælle, fordi vi skal også kigge på min VL, er det worth at have Mo Salah? Det synes jeg ikke. Ikke på kanten, fordi jeg brugte ham på en kant i 4-2-3-1, og han scorede måske 2 mål løbet af VL. Og det er altså fordi, at når jeg spiller 4-2-3-1, så bruger jeg næsten kun min offensive midt og min angriber til at score mål. Og Shota og Chamberlain, jamen de lavede vel en 40-50 stykker hver, tror jeg, så De er helt fantastiske, og det er jo derfor, kunne I forestille jer, i stedet for at have Shota på lav kemi, fedt for resten at prøve at bruge ham, men hvis jeg havde, i stedet for Shota, hvis jeg så havde Mané freeze, det ville være sindssygt. Folk tænker måske, hvorfor har du Akanji i midterforsvaret? Og det var fordi, jeg havde lyst til at prøve Khedira, så jeg tænkte, han skal spille midterforsvar, så vi skifter Akanji ud med Khedira fra starten af, og det lykkedes der i nogle kampe, nogle kampe glemte jeg det også, og det var bare ærgerligt, men generelt vil jeg sige, det bedste hold, jeg har prøvet, eller det bedste hold, jeg har haft, og også det sjoveste hold, fordi jeg var Liverpool-fan, og jeg havde 3 Liverpool-spillere, og det synes jeg var rigtig sjovt. Og nu skal vi altså kigge på, hvordan at det gik i VL. Det skal vi i hvert fald lige efter de her pakker, fordi jeg var selvfølgelig meget skuffet. Jeg tænkte, hvis vi laver Chamberlain, vi får i det mindste nogle pakker, som vi kan bruge til noget, og som vi kommer til at se i løbet af de næste par sekunder. Så fik vi altså absolut ingenting i de her 4 pakker, på trods af, at det faktisk var nogle okay pakker. Jeg kan så fortælle, at jeg har åbnet rewards på Xbox, og har ikke lavet video omkring det, men jeg fik faktisk freeze Verratti, som lige gav 150k. Udover det fik jeg ikke rigtig noget, heller ikke noget player pick, intet. Men ja, alt i alt ganske udmærket. Team of the Week er ikke særlig godt. Men jeg vil jo gerne snart have et bedre hold på Xbox, fordi nu når vi til en tid, hvor der er klub-VM, der er faktisk rigtig meget FIFA her lige nu. Og så stopper det lidt efter i aften, fredag aften, og så kommer det igen på den anden side af det nye år. Og der er både klub-VM og kvals og VL og sådan noget, så jeg kunne godt tænke mig et bedre hold snart. Men som I kan se her på Road to Glory Xbox, sent om aften, 28-1, vi har mulighed for at få personlig rekord på PlayStation-accounten ved at gå 29-1. Jeg har fået 29-1 én gang på Xbox, ellers så har det været mange 27-28'er derovre. Og på PS, der har vi jo altså fået 28-2 3 gange, har jeg lyst til at sige. Men nu havde vi altså endelig chancen for at få 29, og ja, jeg tror, jeg havde ikke taget det her med i videoen, hvis det ikke var lykkes, må jeg også bare indrømme. Chamberlain gør det til 1-0, og allerede næsten direkte fra kickoff får Chamberlain fat i bolden. Vi får sendt ham dybt, kommer udenom keeperen, så vidt jeg husker. Ah, okay, han går tilbage med keeperen, men scorer til 2-0. Helt fantastisk. Chamberlain
skaffer os sejren her i den sidste kamp. Også selvom min modstander, han kommer op, jeg tror muligvis, at efter det her mål til 2-1, der fik han faktisk DC, uden at være helt sikker. Men som I kan se her, det er bare midt i et opspil i anden halvleg. Der, man kan se, at han skifter ikke spiller, lige pludselig ryger forbindelsen, og vi får altså 29-1. Så det var helt fantastisk. Tak for støtten til jer, der så med. Tak for støtten til jer, der kommer til at se med den her weekend. Helt fantastisk. Nu skal vi i hvert fald live, tror jeg, imens at vi lige sidder og ser lidt af dem, jeg mødte. Fordi vi mødte jo egentlig nogle okay spillere. Vi mødte blandt andet to spillere fra Allsvenskan, så vidt jeg ved. Og ja, vi slog dem begge to heldigvis. Den eneste kamp, vi tabte, det var til en, der var 14-4. Det kommer I til at se lige om lidt. Det var jeg ikke helt tilfreds med. Men ja, vi ødelægger også en elite for en her. Ret hårde tider. Det har jeg da altid dårligt med. Men igen, jeg havde selv brug for det. Så vi ham der, HFK Esport og Simba FC, som jeg også... det kan godt være, han ikke spiller i Allsvenskan. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, lige om lidt, så kommer den kamp, jeg har tabt. Come on, Lasse, videre. Tak. Der var den. 14-4 var han, og jeg taber 3-1. Meget dumt. Og nu skal vi selvfølgelig bare live. Så venner, så er vi simpelthen live, og der er... så vanvittigt mange ting, vi skal i dag. Jeg er bange for, at det her det bliver min længste Road to Glory-video nogensinde. Muligvis ikke, men lad os se. Fordi det, vi skal, det er, at vi skal ind og have de pakker her. Spiller-ikoner med squatballs. Klaret alle sammen. Spiller-ikoner normalt. Klaret næsten... jeg mangler 3 kampe med Serie A. Og dem tænker jeg faktisk bare, at vi skal ind og starte, fordi at... ja, jeg kan jo kun anbefale jer at gøre det her. Fordi at der er en uskrevet regel med, at det er golden goal. Så simpelt er det, og det er jo sindssygt fedt. I kan se alle mine squats her. Swaps 5, tror jeg må være den med. Serie A er ikke det bedste hold, men jeg tænker selvfølgelig, vi kører ikke non-cut lige nu. Det gør vi først, når vi åbner rewards. Men jeg får altså lige klaret de 3 kampe her. Det kan være, at I får lov til at se med, når jeg scorer målene og sådan noget. Men yes, god start på, eller en midte. God midte af videoen. Hej, og vi taber desværre vores første kamp, og ligesom alle andre, så quitter man altså bare, hvis man kommer bagud, og så går man ind i en ny kamp. Det sparer sindssygt meget tid, det er mega god fairplay. Også fairplay derude, hvis man ikke gider. Hvis man synes, man møder en dårlig spiller, hvor man kan vende den rundt hurtigt, så er det sådan der. Det er ikke fordi, at man skal føle sig tvunget til at gøre noget. Rent personligt for mig, så er det bare sindssygt tidsparende at gøre det på den her måde, så det gør vi. Balde Keita 1-0. Så må vi se, om ham her har tænkt sig at quitte. Det har han desværre ikke. Det er endnu en dåse. 2-0. Og så ser det altså ud til, at han ikke gad mere. Så det var 1 ud af 3. Lasagna 1-0. Og det ser ud til at blive et rage quit mere. Så mangler vi altså kun én kamp, før vi kan komme til de pakker, som jeg har glædet mig i voldsom lang tid til at åbne. Og vi skal saksusende forsøge at få Manes Freeze Court. Let's go. Balde Keita gør det til 1-0. Og møder vi en, der quitter. Hvor står vi henne? Ja, det ligner det. Jeg tror faktisk, han var en ret god spiller med her. Så det var lidt heldigt, jeg vandt. Han havde et sindssygt hold. Men ikke desto mindre, så er vi altså nu endelig færdige med at lave alle de her swap-spillere. Så jeg er meget glad, mand. Og håber, at det kan være med til at forbedre vores hold, selvfølgelig. Der er jo så mange spillere i de der swap swap pakker, som man kan få. Det er jo nogle sindssygt unikke pakker, må vi også bare indrømme. Altså, det er fuldstændig crazy. Og prøv lige at se, vi har 12 ting, vi skal have klikket ind. Vi har også nogle daglige mål. Vi har nogle foot venskabskampe, og så har vi altså rewards. Der kommer til at ske meget nu, gutter, i den video her, det må vi bare indrømme. Men nu skal vi altså have indløst hele målevitten. Bum, velkommen til en enkel. Bum, Bojchuk, eller hvad det hedder. Det kunne være, det så godt ud, hvis... og vi får faktisk også nogle flere pakker. Hold nu ferie, det bliver en vild pakkeåbning, det her. Kom on. Og igen, som jeg har sagt tidligere, at altså, jeg vil jo bare kun have Mané. Han er den, og jeg vil rigtig gerne have ham untradeable, fordi så kan jeg måske bruge ham resten af året, komme op på 1000 mål med ham. Det er sådan nogle ting, jeg går og tænker på, kunne være sejt på en Road to Glory account. Men selvfølgelig, man kan ikke selv vælge, og man ikke koster trods alt. I hvert fald sidst jeg tjekkede, koster han 2,5 mil. Så chancen for at få ham, nok ikke så stor, som man desværre kunne have håbet på. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvis I har lavet de her special packs, hvad I har fået ud af det. Fordi jeg har set både rigtig gode pakker og rigtig dårlige pakker på Twitter. Så man ved også, ligesom altid, at ja, man kan få... der kan ske lidt af hvert, lad os sige det sådan. Her er dem fra Squad Battles. Der var jeg så heldig, at jeg tog min PlayStation med over til ESUB-ligaen. Og ja, spille noget Squad Battles der, det er jo ikke noget, man behøver at bruge vildt meget energi på. På trods af, at... ja...
Altså verdensklasse lyder som om, det burde være svært, men det er det faktisk overhovedet ikke. Der var alligevel en situation, hvor jeg med en championship-spiller bare kunne løbe, altså lige ud fra forsvaret og så op til mål og score. Så nu skal vi egentlig bygge en trup udfordring, og så skal vi finde de her spillerbytte, hvor er de andre der. Og det er selvfølgelig de her to pakker, 83 plus gange 25 og den her 5 gange 85, det er altså dem, vi skal bruge. Så her der skal vi bruge 5 swap-spillere, og hvordan i alverden finder vi dem, det må vi lige tage sammen. Der, spillerbytte, bum. Hej, stop. Vi sætter en ind, bum, dig. Nu skal jeg lige begynde at bruge The Brain. Højre bak, venstre CB og venstre bak, bum. Der har vi altså den første pakke, 25 gange 83 rated spillere, fuldstændig crazy pakke. Og så laver vi altså den her 5 gange 85 også. Hold nu ferie, hvor har vi mange pakker, vi skal åbne. Den her video kommer jo til at tage halvandet år, både at optage og se og redigere og jeg ved ikke hvad. Men i hvert fald, hvis I støtter YouTube-karrieren, og hvis vi skal have lidt gang i Road to Glory igen, så må jeg altså rigtig gerne smide en like, fordi ja, det har været lidt slatten her på det seneste, også med upload selvfølgelig på grund af ISU-ligaen, det har været hårdt og alt sådan noget der. Men nu går vi altså ind i content season, vil jeg kalde det. Ikke fordi at vi kommer ind i den periode, hvor man ikke tjener særlig mange penge på det, men man kommer også ind der, hvor man har mere tid til at lave det, i hvert fald for mig. Det er altid lige efter ISU-ligaen, der er man altid sådan, nu skal jeg lave noget content, det glæder mig til. Og selvom det er en rewards video i dag, så vil jeg faktisk overhovedet ikke vise jer... Jeg vil faktisk overhovedet ikke vise jer Team of the Week, fordi Team of the Week er slet ikke værd at kigge på. Der er en god spiller, det er Lozano. Hvis vi kan få ham i playerpick, fint, men vi åbner ikke vores Team of the Week pakker. Det gider vi simpelthen ikke. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med min skærm lige nu. Nå, vi prøver en gang til, efter lige at have restartet, og vi har altså nogle Division og Rivals Rewards, og der tror jeg altså bare, at jeg tager tradable. Jeg havde egentlig tænkt mig at tage untradable for at få flest pakker som muligt, men jeg har det også sådan, hvis jeg nu ikke pakker med det, så vil jeg egentlig også gerne have nogle coins at kunne gøre et eller andet med. Og vi får i hvert fald en coin til her for at få Elite 1 i Food Champions. Så det er rigtig lækkert. Og de ting, man får ud af det, det er selvfølgelig 125.000 coins, 2 premium team and repack, 2 jumbo-bukker, der vil sige, en spiller, 3 spillervalg og 2.000 Food Champions point. Hvis I forstår det, så respekt til jer. Men i hvert fald 3 player picks, og jeg gider egentlig ikke at sådan gå igennem. Jeg håber bare, jeg kan få noget højt rating, det her det er fint, 84, hvis det nu skal bruges til en SBC, men mine player picks over på PlayStation for eksempel, eller på Xbox, var jo også fuldstændig forfærdelige. Meget det samme som her. Altså, den eneste, man legit kan bruge, det er Lozano, og så lidt, hvad hedder han, ja, nu sidder der mange og tænker, du er heldig, du får Bamba, sygt kort. Ja, I ved godt, hvorfor at jeg ikke kan bruge ham til så meget. Jeg tager Ginter. Men Lozano og Vardy, de eneste, der sådan er bare en lille smule brugbar, men nu har vi altså, jeg tør slet ikke vide det, der står 19 pakker, kan det passe? Vi har 19 pakker, vi skal åbne 17 af dem. Okay, det lød random, men først og fremmest har vi forudbestillingspakker, dem åbner vi selvfølgelig som det første, for lige at se, om der kan ligge et eller andet guf i dem, og det er så nu, at jeg regner med, jeg håber ikke, I synes, det bliver for kedeligt, men jeg regner egentlig med, at det bare bliver non-cut. Jeg kommer selvfølgelig til at skip for det meste, hvis det ikke er walkout, fordi jeg er ikke helt sikker på, når det bliver bort her, der får vi Rodrigo, fint nok. Men jeg håber ikke, I synes, det bliver for kedeligt, men jeg tror ikke, jeg gider at sidde og cut i det her, fordi jeg sidder egentlig og snakker hele tiden, og så bagefter, så skal jeg sidde og vælge, hvornår kan jeg undvære det, jeg lige har sagt, og sådan noget der. Det giver ingen mening, så lad være med at lytte til det, jeg lige sagde. Det kunne være, jeg skulle cut det ud. Nå, vi får ikke noget bort i de to pakker her fra forudbestillelse, desværre, men får 7 spillere, som selvfølgelig bare skal... derudaf af sted. Og hvad har vi så? Altså, jeg har jo ingen idé om, hvor meget jeg kan sælge, eller hvad jeg kan sælge, og hvad jeg ikke kan sælge, så det handler vel egentlig bare om, og ja, jeg håber på, at der kommer et eller andet godt på et tidspunkt. Her har vi Copa Libertadores kort. Selvfølgelig det ringeste, man kan få, fordi man ved, at der ligger noget bedre inde bagved. Det her, det bliver jeg også nødt til at sidde og gøre. Hver en coin betyder noget. For eksempel ham her, de her to, ja. Det betyder noget, at jeg kunne få solgt dem. Kan det passe, at vi havde nogle to spillerpakker? Dem har vi faktisk en del af. Okay, vi har også en del shitpakker. Det kan godt være, at jeg bare lige skipper dem måske. Og god, der er intet held i to spillerpakkerne. Og nu har vi selvfølgelig alle de sådan, gode pakker tilbage. Og jeg tænker, at vi gemmer de to pakker. Icon SBC pakker. Hvad man skal kalde dem. Altså, I ved, hvad jeg mener. Dem gemmer vi til sidst. Fordi, ja, de er fedest og sjovest. Vi får en portugiser her. Please, ikke rød på Tissio. Og jeg har lige fået ham. Så jeg ved, at han bliver nødt til at blive kviksolgt, 84 rated, meget irriterende.
Og udover det, så får vi også Joao Moutinho, som også skal kviksælges. Det må også betyde, at klubben efterhånden er ved at være sådan okay stack, tror jeg, fordi får rigtig mange dubletter og sådan noget. Selvfølgelig ikke lige så stack som nogle af de klubber, især rundt omkring på YouTube, men det er heller ikke det, jeg går efter. Jeg går efter at have spillere, som jeg kan bruge i SBC'er, og så gode spillere, som jeg kan spille Foot Champs med. Det er simpelthen der, vi er. Og ja, jo flere spillere, man har i klubben, jo nemmere bliver det også at klare de her swap-opgaver, som jeg jo lige har klaret en del af. I den her pakke får vi kun 3 eller 4 sjældne spillere, og halvdelen af dem er selvfølgelig... Og i Robben, han var faktisk ikke engang dublet. Kom nu. Nå. Okay, nu må der godt snart begynde at komme noget sådan stille og roligt. Et eller andet godt. Vil jeg ikke have noget imod. Kan vi få noget her? Ikke en walkout, hvad med et lille board? Kom så. Nej, heller ikke. Okay. Nå. Altså, jeg er sådan... Jeg tør næsten at jeopardize min YouTube-kanal ved at sige, at jeg laver ikke YouTube mere den næste års tid, hvis jeg ikke får nogen walkouts i den her video. Det tør jeg ikke helt endnu, men... Ja, så dårlig packlock har jeg faktisk, det tør jeg ikke engang sige. Men forhåbentlig får vi en walkout. Vi har jo nogle sindssyge pakker, vi skal have åbnet her til sidst. Og vi skal altså bare have forbedret vores hold. Vi får stadig ikke nogen walkout dog lige her. Men det skal næsten være et board. Det er det også. Nej. Oye Cancelo? Eller Semedo? Semedo? Han tror ikke, jeg har i forvejen, men hvis han går for noget, så kan jeg jo sælge ham. Ikke dårligt. Velkommen til Semedo. Super lækkert. Super lækkert. Ud med dig. Gennem resten. Wup. Og... Så har vi lige 3 spillere mere her, der kan sælges. Så det var en okay 55k-pak, fordi heller, det tænker jeg umiddelbart. Jeg ved ikke, hvor meget Semedo går for, men det er da bedre end ingenting. Hvad med her? Stadig en walkout. Kan vi få noget board igen? Kan vi ikke? Jo. Så har vi altså 200k-pakker, og så de 2 swap-pakker, som jeg har glædet mig i 50 år til at åbne, cirka. Sådan føles det. Så det er så lang tid siden, de kom ud. En uge. Og nu vil jeg bare gerne have dem åbnet. Jeg skal også have lavet dem på Play, eller på Xbox. Så det bliver fuldstændig færdigt. Men først 200 kubakker, som begge to kan sælges. Så skal vi have et eller andet sindssygt, som kan sælges. Så skal det altså være nu. Får ikke en walkout. Vi får en informed dog. Ingen CB, Michael Keane. Everton. Jeg ved ikke, om der kan være en walkout inden bagved måske. Hold da op. Det var godt nok en spøjspakke. Fordi der er altså ikke nogen over 82 rated. Der var lige en Radetzky derude i dubletter. Ja, altså, det tager man vel. Hvis man får 2 informs, det er guaranteed 20k, så det er vel okay. Men man vil selvfølgelig hellere have en walkout og have det der sus, der lige kommer i ens mave. Så ja, lad os gøre det igen. Kom nu. Giv os et eller andet, der kan sælge for 4 mil. Huli Prime. Jeg får stadig ikke nogen walkout. Ej, hvor er det skræmmende. Jeg får en inform igen dog. Ser det ud til en tysk angriber. Hvad er det? Ingen anelse. Mølders. Okay, 75 rated. 30k bare på informs indtil videre. For os Kai Havertz 85 rated. Det er så der, hvor jeg tænker, det er sgu okay. Kai Havertz 85, det kan jeg altså godt leve med. Der kan jeg også stadig lægge noget ud i dubletter. Jeg ved bare, altså jeg har slet ikke styr på, hvad jeg har i de forskellige klubber. De 2 klubber, jeg har, så... Ja, ja. Vi skal bare have solgt alt af det her, vi har pakket, og så er det så nu, at vi skal have fat i Mané. Vi har stadig ikke fået en walkout. Jeg tænker, at vi starter med den her 25x83 spillerpakke, men... Og jeg har bare set så meget godt og så meget dårligt, og jeg vil bare gerne... Ja, jeg vil bare gerne have én god spiller. Én god spiller, jeg kan bruge til noget. Please, EA, i en af pakkerne, så er jeg helt tilfreds. Og ellers så er der masser af SBC-fod, jo. Det kan være, jeg kan lave Aguero ellers. Please, walkout. Det er walkout. Please, freeze. Ej, det er en inform. Tysk Toni Kroos. Toni Kroos, ej, så får vi ikke... får ikke Mane, tror jeg i hvert fald. Men Toni Kroos, 89 rated inform til klubben, det er sådan okay. Åh, jeg er nervøs. Jeg er nervøs for, hvad der kan være inde bagved. Ej. Jeg tør ikke kigge næsten. Nå, men venner, det skal jo til. Vi skal gøre det. Please give os en masse højt rated spillere. Please. Please. Åh, det var sat med en dårlig pakke. Nej, nej, nej. Ej, nej, nej, hvor er det ringe. Vi får kun 3 over 84. Ej, det havde jeg ikke, forventet. Ej, nej, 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 nej. Hvor er det en dårlig pakke. Nej, nej, nej. Det var da helt vildt. Den skal vi komme os hurtigt over, fordi ja, det var da godt nok horribelt. Det må vi bare indrømme. Ikke så mange meninger der. Det var en helt forfærdelig pakke. Og kan ikke rigtig bruge den til noget andet end SBC. For ej, det er skudt for. Nu har vi kun én pakke tilbage. I det mindste fik vi en walkout. Så jeg har ikke jeopardized noget. Men lad os få... Okay. I en pakke med 5 spillere, hvor de skal være minimum 85.
der skal vi helst også have en walkout. Kom nu, kom nu, Mané. Please, Sadio Mane. Sadio Mane, få en walkout. Kom nu, Freeze. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. England angriber. Er det Harry Kane? Og normal Harry Kane, det er jo selvfølgelig god rating, hvor vi også har 88. Jeg troede faktisk, han var 89. Nå. Det betyder altså, at vi ikke pakker noget sådan ekstraordinært, fuldstændig crazy, sindssygt. Og vi får ikke råd til Mané heller. Så jeg må finde på noget andet til denne weekend, desværre. Men lad os se, hvad der ligger inde bag Mané. Det kan selvfølgelig være... Det kan selvfølgelig stadig være godt. Det var det ikke. Det var faktisk håbløst. 84 rated. Det var sgu lidt... det var ikke det, jeg lavede de pakker her for. Det må jeg indrømme. Men i hvert fald, gutter, der er gang i Road to Glory-serien igen. Og det er takket være jer. Så husk selvfølgelig at smide videoen en like, hvis I godt kan lide den. Og subscribe til kanalen, hvis I er nye. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.